Jeg har, hvad hedder det, lige tænkt mig at lave sådan en lille video omkring, hvad det er for nogle... altså når jeg nu sidder herude i mit lille læderværksted og sidder og laver mine remme og sådan noget. Så jeg vil lige prøve at vise nogle af de remedier, jeg bruger. Og det er ikke fordi, jeg egentlig kan man sige, er specielt ekspert i at lave urremme eller noget. Sådan er det slet ikke, men det er bare et eller andet sted, fordi jeg har været nødt til at lave det selv. Grundet det, at jeg har et kæmpe håndled, og så når jeg så skulle ind og købe ure, så passede ureremme mig aldrig. Det var altid for kort, alle de her købe standardremme, og hvis jeg så bestilte ekstra, så var det voldsomt dyrt. Så på den måde, så gik jeg egentlig i gang med at tænke, så må jeg lave dem selv. Ligesom jeg selv lavede skeder til mine knive, og ligesom, ja, hvad der nu ellers er blevet til gennem årene. Men jeg vil lige prøve at vise jer nogle af de ting, jeg egentlig bruger til fremstilling. Jeg har primært to knive, jeg arbejder med. Jeg har den her kniv, som jeg bruger til at hvad hedder det, tynde ud med. Og det er, hvis jeg har et eller andet læderprojekt, der er i gang med og skal tynde ud, altså kanterne her, så bliver det simpelthen med det værktøj her, hvor jeg simpelthen sidder bare og tynder ud på den her måde, simpelthen stille og roligt skærer. Skærer læderet i den længde og i den udtynding, jeg nu gerne vil arbejde med det. Og så måler jeg sådan med jævne mellemrum på, hvor langt jeg er kommet ned. Og det er egentlig, det er sådan, synes jeg, ja, det kræver måske lidt træning, og sådan, inden man har helt styr på, hvordan og hvorledes. Men det bliver sådan, at til sidst, så kan du faktisk skære det ret så nøjagtigt. Det kræver nogle meget, meget skarpe knive for at få fuldstændig styr på det, så du får kanter og sådan noget ordentligt. Man gider ikke at have det sidder og flosser, så mange gange, når man arbejder med læderet her, så svært synes jeg ikke, det er, når man får sat sig ned og prøvet det af nogle gange. Så det er den kniv, jeg bruger til det. Så har jeg en anden kniv her, som jeg bruger til at skære ud. Den har den der meget lille fine spids ude, så man kan egentlig, når man rejser den højt op, kan man faktisk skære med meget små bitte stykker. Man kan også holde den sådan lidt på langs, og så kan man måske bedre sigte med altså hvis man har et eller andet leder, man har fået tegnet op. Jeg har sådan nogle skabeloner her, jeg lægger på. Jeg har lavet sådan nogle her i rustfri. Hvor pokker blev den anden af? Den her over. Så nogle her har jeg til at skære efter, så de bliver ens hver gang. Dem har jeg lavet i rustfri, og de rigtige, dem der arbejder med det her på fabrikker og sådan noget, de har jo store forme, hvor de klipper det ud, og så får de en super præcision og alt muligt andet. Men jeg er langt derfra. Altså det her, det er sådan, så er vi nede i hulemanden, ikke her ved mig. Og de andre, det er jo sådan mere indkørt fabriksmæssigt, og det er super, super fint. Så. Men hvis jeg så lægger noget op, og jeg har tegnet op efter det, så kører jeg simpelthen bare med den her kniv, har et godt greb på det på den her. Og så kan jeg simpelthen køre lige så præcis efter de linjer, jeg nu skal skære efter. Og så på den måde kan jeg egentlig køre med, hvis der skal være rundinger på, eller hvad det nu må være, så skærer det egentlig bare lige så fint af efter markeringen. Og det ligger inden for, ja, det er faktisk ret præcist. Så alt efter, hvad jeg nu bruger til at markere med. Jeg har både sådan nogle læderpinde, I kender det godt, det her med noget, man kan sidde og tegne på. Men det er jo altså noget voldsomt noget, synes jeg. Det er ret stor fed streg, de leverer. Så der kan man altså bruge, jeg bruger tit mine risespidser i stedet for. Den bruger jeg lige til at markere med, hvis der er et eller andet, jeg sidder og arbejder. Så kan jeg fint sidde og tegne med den, og den fungerer egentlig ret godt. Så det er bare sådan en hærdet spids. Man kan polere den lidt op og sådan noget, hvis der man vil have spidsen sådan mere glat i det. Så har jeg selvfølgelig en udtønder, hvis jeg har nogle kanter og noget, jeg skal have taget af. Så har jeg, eller udtønder, hvad hedder det, sådan en, der tager kanterne, jeg ved ikke, hvad den hedder. Men der kører man simpelthen med den her og kan altså skære lige så fint
kan du afrunde kanterne, hvis du ikke vil have så skarp en kant, altså hvis der er et eller andet. Især når du slæber læderet op, så kan det godt vippe op og blive rigtig grimt. Så kan du tage sådan et værktøj som det her. Jeg har ingen idé om, hvad de hedder. Det må jeg så lige bære over med. Dem kan man få i alle mulige udgaver, til alle mulige størrelser. Altså alt efter, hvad det nu er for... Den her, den laver en lidt større kant. Sådan her. Og får faktisk, den skærer det rigtig, rigtig fint. Så, yes. Jeg køber mine ting ved, der hvor jeg nu er. Altså det kan være læderiet, eller hvor pokker det nu er henne. Jeg har faktisk en tredje en, også en lille en her, som jeg kan bruge. Jeg synes faktisk, de er rigtig fine til at få lavet noget finish på den. Problemet, det kan selvfølgelig godt være at slibe dem op, fordi de har det her lille hak hernede. Men der har jeg så lavet mig selv en lille... Jeg har simpelthen fået fat på et eller andet sted, jeg ved ikke mere hvorhenne, men der fik jeg fat på sådan en lille slibesten her. Sådan en meget, meget tynd en. Og den kan komme ned imellem de her. Så jeg har lavet sådan, at jeg har slevet den ind, og på den måde kan jeg altså komme ned og trække fasen op. Og når jeg har gjort det, så skal den bare poleres op igen. Og til det formål, ja, så har jeg lavet sådan en her, hvor at jeg kan klemme et stykke læder ned imellem, og så har jeg smurt noget slibepasta på, og så er ideen egentlig bare, at jeg kan tage den her og køre ned over det her lille stykke læder, der stikker op her, og så simpelthen bare taget et par stykker, og så lidt højere læder, der stikker over nogle få millimeter, og så på den måde, så når jeg kører den her ned, så polerer den simpelthen, selve skæret op. Og det er det, der gør forskellen. Det er det der med, at vi polerer tingene. Det samme gælder vores knive og sådan noget. Det der med bare at slibe dem, altså sådan en almindelig slibesten, og så er vi i mål, synes jeg ikke fungerer ordentligt. Den skal lige have poleret skæret, for at få det rigtig tip-top i orden. Så det er egentlig, det er igen sådan, men finder det, som ja, der nu passer ind og kan bruges sammen med. Så har jeg en... skal lige passe på, at mit kamera ikke vibrerer for meget her. Så har jeg lavet mig selv et værktøj også til at lave kanter med. Det har faktisk været det helt store kapitel i min hjemmeproduktion her. Det har været at finde ud af, hvordan pokker laver de her kanter. Og der har man elektriske værktøjer, og i gamle dage var man op over en spritflamme og sådan noget. Jeg sidder med mine, eller det her værktøj her, og så har jeg egentlig, jeg kan lige prøve at vise det en gang, så har jeg købt sådan nogle superlighter, eller hvad man skal kalde dem her, og så sidder jeg egentlig med den på den her måde, at jeg sidder simpelthen og varmer herinde. Der varmer jeg selve det her rustfrie stål op. Og det, der så er problemet, er selvfølgelig at finde ud af, hvad skal temperaturen være, hvordan kan jeg mærke, se temperaturen og sådan noget. Alternativet er, at jeg finder, det ved jeg ikke, en 3000 frem og får købt sådan en maskine, der har det hele med elektrisk. Jeg tror, de koster det op omkring 3-4.000 kroner, og det må jeg indrømme, det kan jeg ikke lige afse nu her til det. Altså, med den smule, jeg producerer, så vil det nok være overkill et eller andet sted. Og jeg synes faktisk, at det fungerer egentlig ret godt. Bare lige passer på med, hvor meget varme jeg giver den, og det kommer an på, hvor koldt varmt det er herude i et lille værksted. Om jeg har vinduet åbent, og det blæser lidt ind, eller der er sådan flere parametre, der kan ændre lidt på det. Men så sidder jeg simpelthen bare og varmer den her op, og man kunne måske tage sådan en infrarød måler, eller hvad hedder sådan en, de her målepistoler, og så måle temperaturen på pladen. Det kunne man sikkert godt gøre. Hvis man lige vil, og det har jeg jo liggende et eller andet sted, så det kunne godt være, at jeg skulle prøve mig frem på den måde. Men altså ideen er, at jeg varmer den her op, hernede omkring, hvor jeg har filet en kant ud og poleret op, så jeg får den her afrunding, som giver den her bløde finish på kanten. Så det er egentlig den måde, jeg sidder med det på. Det er nogenlunde den længde, jeg har brugt nu her, nogle gange lidt mere tid. Men det er nogenlunde den her længde. Så stopper jeg lige. Skal flammen lige have lov at løbe af. Og så kager jeg mit læder. Og så kører jeg egentlig på kanten her. Og der er mange gange, der prøver jeg lige på et nyt stykke først. Men så kører jeg lige på prøvestykket. For lige at se, om jeg får
det ønskede resultat. Og jeg kan sådan vippe den lidt, altså hvis jeg kommer hen til et hjørne, så kan jeg sådan tippe den op. Ikke om man kan se det ordentligt på videoen her, men altså det er den måde, som jeg får lavet de her kanter på. Og nu vil jeg ikke røre ved den, for den er altså, den er varm. Så lægger jeg den lige over og køler ned igen bagefter på min arm, min lille armbold, jeg har. Så der ikke er nogen, der brænder sig. Men så får man faktisk, så får man de her kanter på læderet, og man får ligesom hjørnet lukket lidt af. Og det er den mest simple måde, jeg har, har valgt at løse det på. Altså, så. Og så har jeg egentlig, værktøj. Jo, jeg har noget her også, lige at prøve at vise jer. Jeg har lavet sådan en lille aluminiumsting, hvor jeg havde tit problemer med, når jeg skulle lave huller i en rem. At så lå hullerne, de lå altid så, som du ved, og zigzagge dernede af, selvom man har målt ordentligt op og sådan noget. Jeg synes faktisk, det var skidesvært at få hullerne til at ligge ordentligt. Så jeg har lavet den her, hvor at jeg kan ligge den ned i et spor i en eller anden bredde, og så kan jeg rette den til. Og så lægger jeg bare den her ned. Der har jeg lavet nogle markeringer, hvor langt fra kant af, jeg gerne vil have mine huller. Og når den så kommer ned i her, så trykker den jo oven på ledet, så det ligger det rigtige sted, og så på den måde, så flytter det sig faktisk ikke. Så holder jeg egentlig bare ved det her, og så putter jeg min lille, hugpipe ned i, og så tager jeg jeg har lavet min egen lille hammer af det her plastik, og det fungerer super godt. Det her plastik er ikke nylon, det er noget, der hedder pom, og pom kan man slå med, uden der sker noget ved det. Men så tager man egentlig bare, og så slår man sådan en lille forsigtig. Og det kører man egentlig bare derop af de små forsigtige slag. Og så passer den jo, fordi hullerne her, de er blevet lagt ud. De er blevet lagt ud hullerne på den her på en maskine, således at de er fuldstændig nøjagtige. Og så har jeg egentlig mine markeringer her på stykket, og kan nu lægge det op på underlaget her, og så er det lettere at fange selve, markeringen, og så får den lige et ordentligt gok, og så kører det egentlig fint igen på den måde. Jeg tror lige, kameraet det ryster lidt her. Men jeg håber sådan, I fik lidt idéen af det. Og hvordan I laver sådan noget, jeg ved det ikke. Det er jo mere med bare at få en idé. Så må I jo finde en eller anden, der kan hjælpe med at lave det, hvis I vil bruge den metode. Det kan være, I har en anden. Man kan også lave skabeloner bare på med kartonstykker. Det har jeg også gjort. Så på den måde, så kan du sidde og tegne rundt om det og bruge det som opmærkning. Jeg er stor tilhænger af at være opfindsom, vil jeg sige. Det letter altså hverdagens små udfordringer. Hvad har jeg ellers? Jo, jeg har lavet sådan nogle hugpiver, man kan hakke hjørner af med. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge af læder lige til at vise det. Og kunne finde et stykke herovre et eller andet sted. Men I kender godt det der med, at når man skal lave afrundede hjørner, så har man nogle specielle værktøjer, man kan gå ud og købe. Sådan nogle. Og det er som en, man kan sætte dem ned på et hjørne her. Og så kan man få nogle pæne afslutninger. Jeg synes faktisk, de kan være en lille smule sådan. Man skal lige øve sig lidt på at bruge dem, synes jeg. For ellers så får man hakket det forkerte sted. Men så er ideen egentlig, at man slår et pænt hjørne af, i stedet for at skal sidde og skære det af. Og før jeg fik købt nogle af dem her, fordi jeg kunne ikke få fat på dem i starten, så lavede jeg mine egne små hugpiver. Det er sådan noget som det her, hvor jeg bare har taget en gammel hugpiver skåret ud. Og så har jeg lidt det samme resultat, jeg kan lægge ned på, og så kunne jeg lave afrundede hjørner. Dem har jeg lavet i alle mulige størrelser og slags. Jeg har blandt andet også en her, en ret stor en. Og det der så er ideen med det, er jo selvfølgelig, at når jeg har et eller andet hjørne, jamen så sætter jeg bare den på i stedet for. Nu kan vi lige prøve at gøre det her. Og den kan jeg selvfølgelig polere op og sådan. Og det virker egentlig lige så godt. Jeg får mit lille stykke af her, og jeg får min runding herop. Så det fungerer faktisk rigtig fint, sådan at hjemmelave noget. Men det er jo igen bare fordi, at jeg har mulighed for at gøre det. Hvad har jeg så ellers? Jo, det sidste projekt her. Nå, jeg vil lige prøve at sige, til mine kanter, når jeg retter kanter af på læderet, så bruger jeg det her tokonole. Det har jeg både i sort, og jeg har det i en hvid udgave. Og jeg synes, det er super fint.
Det er faktisk noget af det bedste, synes jeg, til at slutte kanterne af med, når man skal gøre det lidt pænt. Du kan også få kantboks, og du kan få alle mulige andre produkter sikkert, men altså, det er i hvert fald det, jeg har erfaring med, det er det her. Og det fungerer egentlig på den måde, når jeg har min rem eller mit læder, og gerne vil lave en pæn kant på det, så tager jeg simpelthen bare og smører lidt af det på her. I starten brugte jeg en lille vatpinde til at gøre det med, men nu bruger jeg egentlig bare min finger her til det, og så tørrer jeg lige lidt på. Sådan. Og så tager jeg min lille, hvad hedder den her, jeg har forskellige værktøjer, jeg har lavet til at glatte af med. Jeg har den en, jeg selv har lavet her, som jeg bruger til at køre på kanterne med. Og ved at gøre det, så får jeg egentlig glatte kanten af. Det fungerer faktisk super, super fint. Så der findes altså dem her, men der er også de mere traditionelle, I kender. Det er dem her, den bruger de fleste. De er også super, super fine, dem her. Og der har man sådan nogle runde spor i, så kan man simpelthen sidde og køre sine kanter på den her måde, og på den måde, så får man faktisk et rigtig, rigtig flot resultat. Og det her tokonole, det gør faktisk, at det ligesom trænger ind og lukker ordentligt af, så det holder egentlig på den måde. Det er altså rigtig godt. Den sorte sviner lidt med fingre, der skal man lige passe lidt på med, hvordan man, altså, der bruger jeg en lille vatpind til den. Den hvide her, den er egentlig okay, synes jeg. Så har jeg, hvad har jeg mere at vise jer? Jo, jeg er helt vild med det her læderbalsam, der hedder Effekt. Det var egentlig en gammel skomager, der jeg var ude ved en gang, og så sagde jeg, skal jeg have noget læderfedt? Så siger han, du skal have noget læderbalsam, siger han. Okay, jamen det må jeg så prøve jo, hvad er forskellen? Og, jamen skal du se her, det her det er verdens bedste. Så viste han mig det her, og det er sådan, det minder lidt om sådan noget, ved jeg sgu ikke, sviskegrød uden sten. Altså det er virkelig underligt, men det er helt fantastisk lækkert, og det har en enorm lækker duft for øvrigt. Så de her svampe her, de bliver sådan imprægneret med det efterhånden, så man behøver egentlig ikke at tage ret meget på, og så kan du egentlig bare tage noget læder, og så kan du egentlig bare, når du har svampen, så tørrer du egentlig bare, og så lægger den lige sådan en tynd, super tynd lag på, og det trækker simpelthen ind, fordi det er så flydende eller fugtigt, om man vil. Så trækker det egentlig ind i læderet og gør en hel masse godt ved det. Nogle gange så bruger jeg det også, hvis jeg skal, i stedet for at komme vand på læderet, så lægger jeg lige sådan en lille klat på her, hvis jeg skal bukke nogle kanter og noget, så lader jeg det ligge og trænge ind i, og så kan jeg bukke min kant bagefter, når det er, den er blevet lidt mere medgørlig. Jeg kender godt det der problem med, at når man skal bukke noget læder, og det så er lidt for stift, eller hvad skal man sige, så det ikke knækker, når man bukker det om, så kan man altså lægge noget af det her på, og man behøver sikkert at bruge voldsomt meget, hvis man, når engang det så har trukket sig ind i, kan du selvfølgelig tørre det af igen og lige, men så får du egentlig en rigtig fin mulighed for lige at bukke kanten. Den bliver helt fin, hvad skal jeg sige, ikke soft, men den bliver blød, sådan at læderet ikke sprækker, så du får den her grimme krakelering. Så det fungerer også faktisk rigtig godt på den måde. Det synes jeg ikke læder fedt, det helt gør, og så bagefter, når du så har det, kan godt være, du føler måske, det er lidt klistret, men når du polerer efter med et stykke papir, så bliver det faktisk fuldstændig blank og fin. Så det, hvis ikke I kender det her effekt her, tasker, det er det samme, altså en taske ser slidt og død ud. Altså giv den en tur med det her, bare lige med svampen deroppe, lige køre henover, så det bliver virkelig godt, synes jeg. Og sko, altså det kan bruges til rigtig mange forskellige lædertyper. Hvad kunne jeg mere vise jer i dag? Nå ja, selvfølgelig. Jeg bruger jo også dem her, når jeg skal banke eller lave opmærkninger på min remme. Og så kan du selvfølgelig mærke af, der findes jo mange forskellige måder at mærke af på. Det kan være alt lige fra, hvor du tager bare en passer, som du så måler op, hvor langt inde vil du have din syning. Og så kan du egentlig gå i gang med at sætte den her ned, og så slår du egentlig bare mærkerne. Mange gange så slår jeg lige lidt forsigtigt i starten, bare lige for at lure af, om det ligger rigtigt. Så. Men det er egentlig, det er faktisk sådan nogle her, jeg bruger til den del. Og de fås i alle mulige afskygninger med 2 eller 3 mm imellem, og lidt større. Altså den her, den er meget fin, og det giver nogle meget, meget fine små
syning, altså i mellemrum har ikke ret store, så det, den får altså bitte små hvad hedder sådan noget, huller imellem, ikke altså, så ja, men det er ikke altid kun bruger det. Nogle gange kan jeg godt lide at lave lidt grovere, så har jeg en lidt anden type her. Den er lidt større. Jeg tror faktisk, det står nummer 5 på den her. Og den er rigtig fed. Den kan jeg godt lide at arbejde med, hvis det er sådan lidt grovere remme eller noget, man laver. Så går det også lidt stærkere, når jeg skal sy det. Der var en derinde en dag, der sagde til mig, at hun kunne godt lide at sidde og sy. Hun synes, hun slappede af, når hun gjorde det. Og det må jeg sgu indrømme, det har jeg tænkt meget over. Fordi at når jeg sidder og syr mine ting, så i starten, der havde jeg synes, det var mega stressende, eller havde sådan anstrengende at skulle sidde og sy det, og det skulle bare overstås. Men nu har jeg egentlig prøvet, nu har jeg sådan tænkt lidt over det og begyndt at så bare være lidt mere relaxed omkring det, og prøve at slappe af og så sige, jamen, så lad os lave noget send ud af det, og bare sidde og hygge med det, og så lad det tage lidt tid, så skide være med det, vi har tid nok et eller andet sted. Så og det tror jeg måske godt, jeg kunne få omstødt det til sådan noget hyggeligt, i stedet for. Og det er jo dejligt at se bagefter produktet, når produktet er færdigt. Så har jeg de her, man kalder dem her for, jeg kan ikke huske, man kalder dem for padded eller sådan noget, hvor de ligesom har et eller andet indeni. Og der kan du også vælge forskellige ting at putte ind. Altså der er alt lige fra gummistykker til, ja, jeg ved ikke, hvad der kommer i af mærkelige stof, vat og så videre. Jeg bruger læder, altså jeg finder noget læder, som jeg skærer ud. Det kan være nogle gange, altså hvis du har meget tynd læder, du betrækker det med, så kan du godt have noget, der er lidt hårdere, så støtter det hele, så det ikke bliver sådan slatten rem, du får ud af det. Her har jeg ikke noget i, og derfor så er remmen også fuldstændig sådan helt, den er helt slap, og altså virkelig en, altså faktisk meget behagelig rem at gå med, det er sådan noget helt andet, men den har ikke noget sådan, hvad skal jeg sige, støtte, robusthed på nogen måde, og det kan være et mål i sig selv at lave sådan en rem, men nogle gange kan det altså også være fedt at lave en rem, der ligesom har noget højt op imod urkassen, og jeg synes, jeg ser flere, der laver sådan nogle små bitte stykker, ligesom de har lagt i her, og det ser, i min verden, undskyld, jeg siger det, ser det simpelthen forkert ud. Altså jeg kan godt have, at der er et eller andet flow, så må man hellere tynde dem ud i sådan et langt stykke, så remmen hæver sig op i hvad skal man sige, i et eller andet højde. Fordi det med bare at komme sådan en lille kattetunge ind i, og så er det synes jeg ikke, det spiller altså ikke i min visuelle verden, jeg synes det ikke, det er pænt. Så der må man altså, jeg synes det andet, det giver lidt mere. Den her, det er min Victorinox-ur, som min kone har købt til mig, og der ligger heromme, der ligger sådan et Unitas-værk, og hvad hedder det, det her ur er sådan en flyveur, det skulle have en ny rem, og det blev så den her rem, jeg lavede i går. Og det kan jeg godt lide, det her med, at jeg kan gå ud og selv og lave min egen rem. Det synes jeg egentlig, altså, det er jo egentlig lidt vildt, ikke, et eller andet sted. Der er jo mennesker, som ikke kan finde ud af, og hvad hedder det, ja, så mange andre ting. Og så går man ned og køber det i dyredom. Jeg synes, det er lidt fedt at kan gå ud og lave sit eget produkt. Det er jo egentlig sådan set også, der findes vel ikke ret meget, altså især inden for det her læder her, der kan man virkelig få lov at lege med sine kreative sider og nogle gange, ja, selvfølgelig kan det blive grimt og sådan noget, og der er også nogen, der laver noget professionelt, der er stor respekt for. Det er ikke for at tage den verden væk, kan man sige. Der er jo rigtig mange, der sidder med det her som deres levebrød, og jeg sælger heller ikke noget. Altså, jeg laver det bare som sådan, jeg skal finde på at lave et eller andet, så jeg har noget at tage med over i min tredje alder, som man siger. Jeg er 61 år nu her, og har stadig nogle år tilbage på arbejdsmarkedet, så ja. Men det kan ikke noget, at jeg først finder ud af det, når jeg er blevet rigtig gammel. Det skal man altså finde ud af inden, og så tage det med sig på rejsen ind til den tredje alder. Så har man noget at give sig til. Altså. Og jeg har en masse, jeg er altid i gang med et eller andet projekt, så jeg er gammel fotograf og arbejder med computer og CAD 3D, og jeg arbejder med hvad hedder det, maskiner, altså CNC, og så jeg har en masse ting og sager i min rygsæk, jeg kan tage med som interesseområder, hvor jeg kan producere et eller andet. Men det vigtigste for mig, det er nok det, at have fritiden, altså den der med, at jeg selv bestemmer. De gange, jeg begynder at lave produkter til folk, fordi jeg har folk spørger selvfølgelig, kan du lave det og det, og det vil jeg jo så kunne sige ja til, men
Men så ender der med, at jeg får så mange bestillinger på nogle ting, at så bliver det bare sådan noget sur pligt, og så dør det, det som det egentlig er tiltænkt. Og det er egentlig, at jeg har mit frirum. Altså, penge er ikke vigtigt for mig på nogen måde. Selvfølgelig er det rart nok at have, så man kan klare sin husleje og sådan noget, men det er mere den der frihed til at være ude og i det der rum, hvor man leger. Det synes jeg er vigtigt. De gange, jeg lavede knive og sådan noget, så begyndte jeg at skulle til at sælge knivene, så døde hele glæden ved det, og det gider jeg ikke igen. Altså, det med læderet her, det er noget, jeg laver, fordi jeg synes, det er fedt, og det er sjovt, og det er sjovt at tage med sig ind som hobby, når man bliver ældre, fordi du kan bare lave det i det tempo, du har lyst til, så yes. Men det blev alligevel en halv lang video, og jeg håber, I blev lidt inspireret af nogle af de ting, jeg bruger her. Jeg har selvfølgelig mange, mange flere ting, jeg kan godt lide at lave vidensdeling. Jeg har selvfølgelig en masse maskiner og sådan noget, sådan noget håndlavet noget, til at trykke nitter og jeg ved ikke hvad. Men sådan lige generelt, har I set, hvad jeg har brugt de sidste par dage her. For øvrigt et lille godt tip til jer. De her små kander her, eller flasker, jeg bruger sådan noget, der hedder klæbfast eller sådan noget. En lim fra, jeg køber med lidt større dunke. Og der synes jeg faktisk, at jeg køber sådan nogle store dunke her. Og for ikke at sidde og bøvle med det, så kan man jo få alle mulige mærkelige limkopper, og jeg skal give dig. Og jeg har også en liggende herovre, som jeg ikke har fået fyldt op endnu. I kender den godt, dem her med en pensel i. Og de er egentlig rigtig, rigtig smarte, altså de fungerer egentlig meget godt. De har herinde, der sidder sådan en lille drejefætter der, man kan snurre rundt, så limen ikke kommer for hurtigt ud. Og så sidder penslen egentlig bare altid i den her, og så den her, den sidder nedover. Og på den måde, så lukker det egentlig tæt. Men jeg ved sgu ikke, hvad der var sket med den anden, jeg havde, der var limen simpelthen pumpet ud af det. Måske på grund af kulde eller et eller andet, fordi den stod herude i værkstedet, og der ikke var... Der var ikke varme på eller et eller andet, så her i vinter gik den faktisk til, men det er altså en liggende stadigvæk. Men egentlig så fandt jeg ud af, at dem her, de her små flasker her, hvor man har sådan en tut herop, de er super, og når man skal lægge lim på et eller andet, og tage et stykke her, så har du et eller andet, du lægger lim på, jeg ved ikke om I kan se det, så kører du egentlig bare, du sprøjter bare lige en lille smule på det, du vil arbejde med, og så fætter det egentlig ikke rundt, og så har jeg købt sådan nogle spartler af plastik, eller hvad pokker det nu er for noget. Og dem tager du lige og kan tvære ud med, og på den måde så kan du egentlig styre limen ret okay, inden du limer det sammen. Og det forgår ikke, altså du får ikke det der kæmpemæssige, hvor det plasker ud over det hele. Så det fungerer egentlig rigtig godt for mig, især ved remmene synes jeg det fungerer godt. Og så tør jeg egentlig bare den her af en gang imellem, nogle gange bruger lidt sprit eller et eller andet, og den er bare sådan en flap. Og så det koster ingen penge, så det er jo en super god måde at gøre det på. Jeg har også noget silikone, jeg bruger, hvor at man kan bare tage limen af bagefter. Man ruller simpelthen bare det her af og kan pille af på den her måde. Og så kan du altså lægge de ting, der skal smøres ind i limen, kan du lægge på. Og så har du den her silikoneplade, der kan simpelthen bare fjerne limen bagefter. Det fungerer også rigtig, rigtig smart, synes jeg. Så får man ikke det ud over det hele. Nå, men nu må jeg hellere gå alvor af og tænke på at stoppe. Hvis I stadig er med, så får jeg lige den sidste lille ting. Den her Dremel her, den er virkelig en fed maskine, jeg har. Det er sådan en professionel en. Jeg har ikke kunne finde den sidenhen i den her udgave. Men man bruger den egentlig. Og så har jeg sådan nogle små slibe rundeller, jeg sætter på. Og så kan jeg bruge den til sådan at slibe kanter pænt på de ting, jeg laver. Så det er den, jeg bruger til at slibe kanterne med, ret ofte faktisk, og det fungerer helt vildt godt, fordi den har den størrelse, den er let at håndtere og let at sidde med, når man slipper det, så yes, men så må det også være godt, så må det være nok nu. Jeg slutter egentlig bare af med at ønske jer det helt fantastisk, og pas godt på jer selv, og så ses vi lige pludselig igen, måske med en anden video. Giv det en like, hvis I kan lide noget af det her. Jeg lægger nu ud på min kanal, og så linker jeg til nogle af de steder, hvor jeg
er blevet medlem af, og så må I kigge på det, hvis I har lyst til det. Hej hej.